Jeg går tit mine ture langs kysterne her på Nordfyn, blandt andet for at finde fossiler. Og et af de bedste steder at finde fossiler, det er på Æbelø. Vi kan ikke udpege Æbelø i øjeblikket, fordi det er tåget og snetykning. Men derovre er der høje klinter, og der finder man ofte spændende fossiler neden for klinterne. Da Ole Runge kom ned med den meget flotte fossil, som han havde fundet ude på Æbelø, bekræftede det gamle sagn, som vi kender her på Nordfyn og her omkring Bogense. Lige syd for fyret, der fandt jeg en stor lerblok med en revne i, og den prøvede jeg at flække. Og så dukkede der et lille skelet op af noget, der mindede meget om en havfrue. Den øverste del af skelettet var lignede et menneskeskelet, og den nederste del en fiskehale. Det her fund her, som der er sket ude på Æbelø, det er ikke mindre end sensationelt. Havfruen Elle var egentlig ikke en havfrue, men hun var en prinsesse, som var datter af en nordfynsk konge. Men hun var så smuk, så hun blev buret inde, og hun satte der i sit lønkammer og var meget sørgmodig, og hun sang nogle meget sørgelige, men meget smukke sange. Klinterne på Æbelø består af plastisk ler. Hviler i hvert fald på et fundament af plastisk ler. Og da havet hele tiden gnaver i klinterne, så kommer der mange spændende ting ud af dem. De kan være meget gamle. Noget af leret er mange millioner år gammelt, men der er også ler, der kun er 500.000 år gammelt. Ude på vandet mellem Bogense og Æbelø var der Tågegaden. Og der var der en havmand, som regerede en konge, og han havde hørt det her smukke sange. Og Elle, som hun hed, hun blev hentet af havmanden og kom derud og blev gift med ham. Og hun blev så glad på at være under havet, så hun blev en havfrue. Jeg besluttede så til sidst at bringe det ind på Nordfyns Museum, der jo i forvejen har en samling af fossiler fra Æbelø. Det kan meget nemt gå hen og blive den helt store turistmagnet, eller det vil det helt per automatik blive. Nu skal sagkundskaben se, hvad det egentlig er, og jeg har som sagt ikke set det endnu, men det gør jeg i dag. Jeg har altid troet, at det med havfruer, det var en myte. Og det var noget, der var udsprunget af søfolks fantasi, når de har været på havet i lang tid. Teorien har jo hele tiden været, at det nok har været sæler, der har stukket hovedet op over vandet. Det er rigtig flot, at vi nu har fået den fossil, og vi kan se, at her omkring Bogense, der har der altså levet havfruer. Det er en rigtig glad turistchef, der sidder her i øjeblikket. Solen den skinner lidt her på os her på Nordfyn, så det er fantastisk. Nu mener jeg, at vi har beviset, og hvis det er rigtigt, så bliver det erklæret for danefæ. Så skal det sendes ind til Geologisk Museum i København, og der bestemmer de nøjere, om det er danefæ, og så tilhører det staten. Til gengæld får man en dusør, og den sidste dusør, der blev udbetalt fra et fossil fra Æbelø, var på 1.500 kroner. Det var en halv fisk, og det kunne sådan set lige så godt have været en havfrue.